færdighed, før at de kan begå sig, og de kan deltage aktivt i en globaliseret verden. Det er store ord. Så skal undervisningen medvirke til at sikre, at der er et globalt perspektiv, og at eleverne de skal have forståelse for andre lande og andre kulturer. Og så var det så en af anbefalingerne, som desværre ikke står, heller ikke efter vi har fået fællesmål, men en af anbefalingerne er, at elever skal deltage mindst én gang i løbet af deres grundskoleforløb i det internationale projekt. Og det kan man jo så gøre via e-twinning. Det er en lang vej. Det er en ny vej, og det er jo så en ny vej, som vi kan være med til at danne sådan her. Det, at man indgår i nogle projekter på tværs af grænser, i netop ved, at man så deltager i grænseoverskridende data. Så kom fællesmål i 2009, hvor man havde syv fokuspunkter. IT var et af dem. Et andet fokuspunkt, det var den internationale dimension. Og i fællesmål fra 2009, der er der jo stort set i alle fag nævnt noget om det globale, noget om det internationale. Fordi det er ikke kun sprogfagene, der skal tilgodese det med den internationale dimension, det er også alle andre fag. Der er lavet en præsentation, det er nogle af jer allerede kender den. Den ligger ude på EMO, når alle fællesmål igennem, fundet alle de steder, hvor der står noget, der er enkelt fag omkring det internationale. Den ligger her, så du kan gå ind og kigge, du må gerne bruge den, tage og hugge alt det, I kan bruge fra. Men det er jo ikke lige gået i detaljer, men nu det kan vi se, når man kommer hjem. Nej, det er ikke forkert. Så der vil helt sikkert sidde nogen og sige, at der er så mange andre sociale medier, man kan bruge. Hvorfor skal eleverne ikke bare samarbejde på Facebook? Hvorfor skal man ikke bare Twitter for eksempel, et eller andet af så mange andre steder? Det kan man ikke i skolesammenhæng. Lige så snart man kommer ud over de danske grænser, så har man ikke sådan en liberal holdning til det der med at bruge internet, bruge computer i undervisningen. Men lige netop e-twinning, det er en sikker portal. Den er tilgængelig for alle skoler i Europa og i nordiske lande. Og så har man UNIC siddende som værende garant for den her sikkerhed og for portalen. Og så er det jo fantastisk det der med, at det er gratis. Ja. Og som jeg sagde, med Facebook er ikke tilgængelig, når vi når ud over de danske grænser og bruge i skolesammenhæng. Så en anden ting, som Mathias helt sikkert også vil fortælle jer om, det er, at det med tidsfaktor, det er jo fantastisk. Man kan gå ind og søge en kontakt i udvalget. Så kan man lave projekter med sine elever, og så kan man for eksempel samarbejde udfærdige det her projekt i løbet af en uge. Man kan også aftale, have et mål om et projekt, man laver, som måske varer et helt skoleår, hvor man for eksempel aftaler nogle tidspunkter 4 gange i løbet af skoleåret, hvor man skal samarbejde. Men faktum er, at man godt kan lave et projekt, der for eksempel bare varer en lille uge. Igen, det er gratis. Fantastisk sted at finde kontakter i udlandet, både for skoler, for undervisere og elever, der kan gå ind og samarbejde på tværs. Og så er det det, at når man arbejder med e-twinning, så tilgodeser man altså de der forpligtelser, der er i forhold til fællesmål. Fordi man er forpligtet i forhold til fællesmål, og der står for eksempel for dansk fag, at man skal jo medvirke til, at eleverne kommer til at kunne begå sig i mange sprog samfund. Det kan man ved, at man har arbejdet på tværs af grænser. Der står på faget engelsk, at man skal arbejde med internationale kontakter, og der står for eksempel også på faget tysk, at man skal arbejde med internationale kontakter og medvirke til, at eleverne får interkulturelle færdigheder. Så synes vi også, at det er væsentligt, at hvis man arbejder med e-twinning og laver nogle projekter med elever, at man bruger IT, at man går ind og så i den forbindelse også
lave nogle pædagogiske og didaktiske overvejelser. Hvordan vil man arbejde med IT? Og hvordan vil man have eleverne skal bruge det, og hvilke programmer er det, man skal gå ind i? Gå ind og se på IT og etik, og så gå ind selvfølgelig at tage hensyn til de fysiske rammer, der nu er til stede på den skole, man er. Det kan være meget forskelligt. Vi har været ude på rigtig mange skoler, hvor der er meget forskellige fysiske rammer for IT og for at have computer med, for eksempel klasselokale, eller at man skal ud i et EDB-lokale. Så kommer jeg. Jeg er alligevel. Ja. Jeg er jo på som den IT-tekniske del af det 3 timers oplæg, og vi har egentlig prøvet bare at få det sådan visualiseret lidt, hvordan gør man, når man nu skal i gang. Og det vi har, det er egentlig det der team, der går i gang med at sige, at vi vil gerne internationalt. Vi går på e-training, det har vi hørt, vi har været på noget, et oplæg herpå, for at høre noget om e-training. Vi har hørt de lovmæssige baggrund, og vi har endda også kigget lidt mere omkring, hvor er der lige godt at være. Det kunne være at sige, at fokuspunktet kunne være, at vi skal et varmt sted hen, hvis det er, at vi kan udveksle på sigt. Så vil Malta, jeg kan se, der er nogle fyre dernede, der siger, puha, der er vi klar til at skulle afsted. Men det kunne godt være et fokusområde, at sige, at vi vil køre noget geografisk på, hvor vi vil have de kontakter hen, som vi på sigt eventuelt skal besøge. Dernæst så laver vi den der projektmodning og finder ud af, hvornår skal det her projekt køres af, og få registreret os på det der desktop. Når man registrerer sig på e-training, så går den lige ned forbi, eller op forbi Aarhus København UNIC, hvor I bliver verificeret på, hvor er I som underviser, hvilken institution er I på. Så det er derfor, hver gang vi refererer til noget, der er sikkert, så er det der, at I bliver verificeret som underviser. I får en mail tilbage, som I så skal svare på, og så er I ligesom kommet ind, og så er det egentlig noget, der hedder e-training forum, hvor I skal gøre jer for at lave de her kontakter. I kan jo selvfølgelig bare sidde og vente på, at der er nogen, der skriver til jer, fordi I synes jo selvfølgelig, at jeres idé er den bedste, men det kunne også godt være, at det er jer, der skal være den udadfarende, og komme herind og se, hvad er der lige af projekter i forhold til 4 til 11, 12 til 15. Skriv et indlæg, svare på noget, og så, når I har svaret og har snakket med nogen, og så bliver man venner. Det er ikke Facebook, at det handler om, hvor mange venner vi får, og få så mange som muligt, men det handler om at få den rigtige ven. Et eller andet sted ud over grænsen. Og når man har den rigtige ven, så er det, at I nu i samarbejde kan begynde at skrive en ansøgning. Og det er også her nogen, der bliver lidt forskrækket om, at når I nu skal til at skrive en ansøgning, at den skal forbi Ebbe heroppe, hvor man siger, Gud skal jeg til at lave en rapport, eller som nogen skal give en karakter og godkende, eller eventuelt ikke godkende. Men sådan er det altså, at I skriver en ansøgning, som bliver sendt op til UNIC, og som så skal godkende det projekt, vi har gang med. Det er jo selvfølgelig både at verificere, at den skole og kontrakt og alt muligt stemmer overens med det, projektet går ud på, og så giver de en godkendelse. Og når de har givet en godkendelse, så skal den partner, som vi har skrevet sammen med, skal også godkende projektet. Og når det så er gjort, så ryger det over det, der hedder TwinSpace. Og det er så her, det sjove begynder. Og det ved Mathias nu. Ja. Lige pludselig væk. Ja, så det vil vi så lige overskrive præsentationen med at sige, at så er det jo nemlig, at vi har lavet de her kurser i samarbejde med UDC, alle CFU'erne i Danmark under sådan nogle kurser, og har været ude på skoler og lavet kurser, og har også holdt det på CFU'en. Vi har blandt andet været ude på den skole, hvor Mathias han er, Tistrup skole. Derfor så er der 43 lærere ude på Tistrup skole, der er registreret som e-training-brugere, fordi de har været med i det her kurs. Den her baggrund